Der er der lyd på, håber jeg. Velkommen til katalog nummer 102. Det er Casanova Gestapo. Faren er Cosmeo. Cosmeo er optaget i Dansk Varmblods springhesteprogram. Morfar det er Diamant Dissimili, og mors morfar er elitehingsten Kidam de Ravel, som også er optaget i Dansk Varmblods springhesteprogram. På morsiden der er elitehopper både moren, mormoren, mors mormor er kåret med elitestatus, og mormoren er tildelt afkomstmedalje i guld. Opdrætter det er Carsten Carstensen i Rødkro, og udstatter ejer det er Hestak i Sverige. Hvis vi ser en lille smule på galoppen her, så har hesten en praktisk galop. Det er utroligt vigtigt at have en god galop, men vi skal også have en praktisk galop, når vi er inde på springbanen. En praktisk galop, det er en galop, man kan regulere. Man kan komme lynhurtigt frem, man kan komme lynhurtigt tilbage. Vi har nogle hængsler, der har praktisk galop, vi har hængsler, der har kæmpe stor galop, og så må man jo ligesom vurdere, hvad passer bedst til min, hvad har jeg brug for at tilføre min rotte, hvis man skal finde en link, der passer ind på ens afstand. Der skal man tænke en lille smule på blodlinjer. Man skal tænke på, at man skal tilføre sin hoppestamme. Og det er sådan i dag i Dansk Varmblod, så registrerer vi hopperne. Du må sige, det er jo fantastisk spring, hesten laver her. Den springer rigtig godt op igennem kroppen. Afvikler springet godt. Så det er et godt redskab, hvis man er hoppeejer og har, så kan man gå ind og se, hvor det er, man skal gå ind i lineær registrering og se, hvad er det, man skal tilføre hoppen. Og så kan man gå ind og kigge, jamen, hvilke hængste kan tilføre det, hvilke hængste har det, der er efterført. Vi siger mange tak og giver en stor hånd til Casanova Hestak efter Cosmeo med Diamant Dissimili til morfar og naturligvis til rytter Joel Andersson.